Nå. Så er der piller. Så må du gå i gang. Med den der. Ja, gør du det? Nej. Hvorfor blev han så sur? Den ved jeg ikke. Så kører vi dus. Så sætter man lov på den her. Kom så. Er de gode? Ligesom dansk. Han tager dem ligesom bolles, jo. Er det bolles, jo? Okay. Så tager de der. Ej, den er ikke godt. Den er dårlig. Den er dårlig. Hvad smager de af? Hvad? Du er så dygtig. Hvad smager de af, dus? Hvor mange piller var det, du fik? 3 piller. 8. 8 3 piller. Så mange her, Mathias. 8. Kig på mors fingre. 8. Så mange piller. Så mange piller. Hvor er du dygtig. Nu kommer dig. Hvad var det for Det var nogle godt, piller, du dus. fik? De der må. Ja, hvad er det for nogle? Hvad de hedder? Ja, Hvad de hedder? de der. De her. De er kemopillerne. Hvorfor er du får kemopiller? At de har leukemi. Det er nemlig rigtigt, ja. Au.